bliver ikke særlig sent. Nå, det mener du. Jeg gider ærligt talt ikke gå, Ellen. Jamen, så skulle du da blive hjemme. Det er da også meget bedre af, Olsen. På den anden side, nogen må jo møde op i de kompetente forsamlinger. Selvom man slider og slave i det hele dagen og politik om aftenen. Men sagde vi sådan alle sammen, hvor endte vi så? Jeg holder da heller ikke på dig, men når du ikke har lyst, man, så kan du måske gå tidligt. Så venter jeg med at drikke kaffe, til du kommer tilbage. Nej, lad endelig være med det, Ellen. Det manglede bare. Skulle du sidde og vente med at drikke kaffe, til jeg kan slippe væk? Jamen, du bliver måske også nødt til at tage en øl bagefter. Oh, ja, hvis jeg ligefrem bliver opfordret til det, så kan jeg jo ikke sådan sige nej. Det vil da se mærkeligt ud, ikke? Sådan skal man da heller ikke være. Nej, og før efter valgene kan jeg ikke gå. Og hvis formandens beretning bliver lang, det gør den sgu nok. Efter at Ejnersen har været på talerkursus, tager hans beretning dobbelt så lang tid. Du ved, der er nogen, der elsker at høre sig selv tale. Ja, det er der jo nogen, der gør. Ja, ikke mig. Skær lige igennem, siger jeg altid. Uden alle de fremme ukvemsord, de bruger nu. Nå, jeg staser. Farvel, Ellen. Farvel, Mette Olsen. Jamen, Ellen, sover du ikke? Hvad forestiller du? Forestiller? Skal man absolut forestille noget, bare fordi man er aktiv? Og i øvrigt forestiller ikke noget. Jeg er noget. Du er blevet formand. Nå, ikke ligefrem formand. Jamen, hvad så? Noget er du blevet. Åh, jamen, man må jo tage de tillidsposter, der er, ikke? Og så lade opgaverne vokse efterhånden. Hvis alle siger nej, hvor havner vi så? Jamen, hvad bliver du da? Hvad tror du? Hvis du ikke gider fortælle det, så skal du lade være. Gider ikke give det gode på denne tid og den. Jeg lader mig overtalt til at gå ind i bestyrelsen. Og så... Så bliver jeg altså også fanebærer. Fanebærer? Ja, fanebærer. Hvis jeg må slå til lyd for en mere specifik målsætning på længere sigt, finder jeg, at det skulle være opportunt og nå til bred enighed. Sig mig, tror du, du er i Folketinget? Jeg er, som du måske rent at komme i bestyrelsen. Nå, derfor behøver du ikke skabe dig. Skabe mig? Jeg formulerer mig, du ved det. Jeg synes, du sagde forleden, at du skal lige igennem. Nå, det er noget helt andet, når man først har gået ind i dialogen, ja. Så må man formulere sine intentioner på en mere nuanceret måde. Hen ad vejen. Åh, herre bevares, kan du flere? Hold nu op, Ellen. Er du ude på at gå mig måske? Nej, nu må jeg sgu have en bajer. Hvad er det? En skrivemaskine. Hvis er maskinen? Foreningens. Arbejdet skal jo gøres. Opgaven skal løses. Jamen, du har da arbejdet hele dagen. Og du kan heller ikke skrive maskinen. Kære kat, det kunne man nok, hvis det var det, der kom an på. Men som du selv ganske rigtigt bemærkede, så har jeg meget at bestille hele dagen. Og så var det altså, jeg tænkte, at jeg skulle skrive dem. Og jeg bare de par konvolutter, ikke? Men du er nogle gange ikke rigtig til den slags kvinderarbejde. Vel, det ved man da. I er ligesom mere nøjagtige og sådan. Der er jo flere tusind kuverter der. Hvad?
Nå, ja. Har ikke lige taget procent på nuværende tidspunkt. Men du behøver skam ikke skrytte mig alle sammen på en dag. Overhovedet ikke. Ikke tale om. Bare til på fredag eventuelt. Ja, mit mand kan sgu ikke gå ind i politisk betonet arbejde, uden at have en slags sekretær. Ja, og det var det, du havde tænkt, at jeg skulle være. Jeg takker for valget. Ja, på den måde kommer du ligesom mere med mit arbejde, Ellen, ikke? Ja, sådan rigtig. Og en plukket sekretær kan selv være med til at skabe problemerne og lukke gulvlutterne. Man er nødt til at tage del. Man kan ikke bare sådan stille sig uden for samfundet hen ad vejen. Jeg har set et par problemer, jeg må ligge og tumle med, inden jeg kan tillade mig at falde i søvn. Drik nu din kaffe. Ja, ja. Du er underholdende, må man sige. Efter du er gået ind i dialogen. Når du ikke kan svare, så kan du mindst drikke din kaffe, mens den er varm. Hvad er du sidder og krasser ned? Krasser ned? Jeg sidder dels og krasser ned. Jeg laver et udkast. Udkast til en lejerforening, altså indkaldelse til beboermøde i morgen kl. 20. Her i mødelokalet, hvis du lige vil filte lidt efter i 6-7 eksemplarer, inden du konfronterer indbyggerne med det, så skulle den være klar. Opråb til husbeboerne. Ja, det er ikke lige lovligt stærkt. Det er mennesker, det drejer sig om. Lejer har krav på at kunne sætte fødderne fra sig, uden at ryge på hovedet ned ad trappen. Vi skal have nedstyrtningsskakter. Bedre parkeringsforhold, vaskemaskiner. Kuglen skal stabiliseres, trivsel på trappen. Eller i hvert fald lys. Kort sagt, vi skal have en lejerforening. Ja, vil du nu også gå ind i boligsektoren? Nogen må jo tage sig af problemerne her i huset. Småpilleri, jeg synes, jeg sagde forleden. Ja. Forleden var jeg krængt op i en krog. I dag ser det hele mere klart. Jamen, det er da ikke nødvendigt med skriftlige indkaldelser. Vi kan da bare invitere de forskellige til at komme sammen her hos os. Et orienterende møde. Ja, en stiftende generalforsamling skal være korrekt indkaldt. Ja, du kan sikkert blive en god sekretær, Ellen, med tiden, men du ejer overhovedet ikke mødekultur. Det kan godt være, at jeg ikke har mødekultur. Men jeg ved da så meget, at det virker godt, når en kandidat viser sig for vælgerne i deres hjem. Så du bliver altså nødt til at gå ud og stemme dørklokker, hvis de altså fungerer. Ja, for fanden. Du mener altså, at vi skal overtage hele sømkassen her og anspore masserne til at stå ud af det her monopolkapitalistiske huslejesystem. Den er vi med på. Ja, på en saglig måde, kammerat. Selvfølgelig. Ikke noget med slående argumenter. Det er vores opfattelse, at man udmærket på en pæn og høflig måde kan kræve efter behov. Det, vi kan da godt sætte et par plakater op for dig. Hvad? Ja. Jo, ja. Ja, det var måske ikke af vejen. Ja, du, den konfirmerer vi. Beboere på alle trappetrin forener eder i beboerrevolutionen. Demokratisk revolution. Ellers kan I godkende det som initiativtager. Der har godt været en og anden marginalvælger mellem os. Og dem skal vi sgu ikke have fra os, før vi får dem ind. Okay, så får du ingen plakater. Er du så rolig? Hvad? Nå, nå ja, så. Sådan var det jo heller ikke ment. Altså plakater. Ja, ja. Jamen, det vil vi rigtig nok gerne, Olsen. Ja, værsgo. Tak. Ikke Clausen? Ikke udpræget, Mille. Jeg misforstår mig ikke, Olsen. Vi vil da til enhver tid besøge dig. Det tror jeg også nok, du selv er klar over, men i det her tilfælde, der må vi sige nej. Vi vil ikke blandes ind i noget. Clausen! Jamen, vi lægger ikke pres på nogen, Clausen. Overhovedet ikke. Men alle skal have tilbudet til at være med til vores lille orienterende dagligstuemøde. Vi fra vores side vil bare sikre de kommende opvoksende slægter, eller hvad det ellers kan være, et mere menneske. Ja, et dyrevenligt miljø. Ja, Clausen. Har du måske et sundt og godt børnevenligt miljø, hvor du kan sætte bimmer fra dig med god samvittighed, Karla? Tak. Han er ude hos min søster nu, der er så dejlig. Jævnaldrende børn, han kan lege med, store plæner med... Ja, men græsset må ikke betrædes. Ja. Nå, det ved jeg forresten ikke, om der står. Men det er jo altså også fuldstændig ligegyldigt, fordi bimmer kan jo ikke læse. Så for bimmers skyld behøver du altså ikke at gøre dig alt den ulejlighed, Olsen. Selvom jeg synes, det er mægtig pænt datter. Bimmer bliver ældre og ældre, Karla. Og han vil heller ikke ud hos din søster hele tiden. Som det er nu, er dårligt den
konkret plads, hvor Bimmer kan sætte sin knallert, når den tid kommer. Nej, altså der er noget der. Ja, men jeg kommer til møde selvfølgelig. Det har vi da en vis moralsk pligt til, ikke Egon? Når nu det hele nærmest er sat i gang for Bimmers skyld. Lejerforening? Ja, tingene skal sættes i system. Du skal have en kortere arbejdstid, Maja. Lejerforeningen holder stiftende møde i morgen aften i mødelokalerne hos mor og mig. Alle er velkommen, ja, beboerne altså. Ja, det er pænt af Jonsen, men jeg kan ikke deltage af den slags. Kan du ikke? Jeg er her, som du måske ved, for at varetage vores gamle frues interesser. Ja, hvad fanden rart, det er den gamle frue, at du går til beboermøde. Ja, ja, jeg er jo sådan set en slags tjenestemand i funktion. Ved du hvad, du gør, Maja? Du går med til det stiftende møde som observatør. Observatør? Ja, observatør. Kom du bare, Maja, selvom du funktionerer. Vi har brug for dig. Du kender, om jeg så må sige, bankestativerne på din egen krop. Tak for de ord, Olsen. Jeg vil meget gerne deltage i konferencen som observatør. Nej, skal du ikke have dit navneskilt på, Ellen? Forsamlingen kan være ved et øjeblik. Nej, ved du nu hvad, Olsen? Vi ved da, hvem vi er alle sammen. Men det skal gå korrekt til, Ellen. Jeg står ikke i spidsen for noget, der kan gemme mig bare gennemtænkt. Men Vars, hvis du ikke vil være dit navn bekendt, så værsgo. Oh, nej, det er sandt. Vi skal have fat i en observatørstol. Hvad for en smed? En observatørstol. Mig er kun med som observatør. Hør, du flytter lige fjernsynet og skriv et skilt over i hjørnet og sæt en stol derovre. Ej, det kan du selv gøre. Ah, nej. Jeg skal ud og tage imod. Det har du selv bedt om, ikke? Og nu kommer de første. Åh, oh, nej, nej. Ja. Et øjeblik. Lige et øjeblik. Jeg går ud fra, at jeg har alle de tilstedeværende bag mig, når jeg siger... Ja, vi er nu nærmest foran dig, Olsen. Jeg gentager mig selv, når jeg gentager, hvad jeg sagde, før jeg blev afbrudt af tilrum fra forsamlingen. Jeg regner med hele forsamlingen med mig, når jeg går ud fra, at beboermøde er lovligt indvarslet. Ja, lovligt sent måske, hvis Bimmer skulle have været med. Det er bare en vending, Karla. Noget skal de folkevalg jo sige. Det betyder ikke noget i den forstand. Jeg troede ikke, at observatørerne havde taleret. Så hold nu kæft alle sammen, så vi kan få en dialog i gang. Ja. Du er inde på noget af det rigtige, Ture. Må jeg udbede mig om forslag til en dirigent? Som observatør synes jeg, vi bør overdrage herr Olsen dirigentvervet. Nu sidder Olsen jo inde både her og der. Ja, men jeg takker for valget. Ja, jeg er bare med i lidt bestyrelsesarbejde. Har du da gået ind i dialogen, Olsen? Lad nu være med at forstyrre mig hele tiden, Ellen. Før din protokol og se at få det politisk skoling. Mon ikke tiden er inde til, at også vi får øjnene op for, at vi ikke længere kan stå alene, hver for sig, uden faciliteter, rekreative områder og kollektiv fællesskab. På den anden side mener jeg ikke, at vi bør fastlåse os i cykelstativer. At jeg kræver nu, at cykelstativerne skal være aflåset. I hvert fald, hvis min cykel skal holde i den. Fastlås os i cykelstativer, som naturligvis skal være aflåset. Det er jeg helt enig med Carla i. Det er vores opfattelse, at vi må slutte os sammen skulder med skulder. Og med konstruktiv tænkning forene de progressive kræfter, der bor i hele ejendommen. Det er jeg ikke bange for at sige her i denne forsamling. Vi skal alle sammen tage del i beslutningsprocesserne. Det skal ikke bare være toppen, der manipulerer sig. Manden på gulvet skal også være med. Vi har brug for både Egon og Clausen. Ja, selv for dig, Maja. Det er på tide, at vi gør denne ejendom til et sted, hvor vi trives på en meningsfyldt måde, eller sagt på en anden måde. Nu tager vi ejendommen over i den anden hånd
og formidler en lejerforening, hvor vi i fællesskab prioriterer ønskerne i den række, de kommer. Ja. Jamen, så giver jeg ordet til dirigenten. Nå, ja, det er jo også mig. Det første punkt på dagsordenen er kampvalg om formandsposten. Genvalg! Det er det letteste. Du kan sgu da ikke råbe genvalg, når vi ikke har haft nogen formand før. Nej, men så forsøger jeg Olsen. Han siger lige det, der skal siges. Ja, hvis man ikke vidste bedre, kunne man slet ikke høre det med Olsen. Selv jeg som observatør kunne gå ind for hans valg. Ja, men... Jeg takker for den udviste tillid, man har udvist mig. Du indfører lige protokollen her. Nej, i protokollen her. Ja. Herr Olsen. Herr Olsen. Mig personligt betyder sådan her sgu ikke noget for. Nej, men en protokol er nogle gange protokol. Altså, at herr Olsen valgtes enstemmigt til formand ved det efter indledningen etablerede kampvalg. Jamen, du kan ikke vælges enstemmigt ved et kampvalg, Olsen. Som er jeg ved da godt, selvom jeg ikke er politisk skole. Og så er der frit slag. Jeg mener, så er ordet frit. De menige medlemmer, der har latente behov, eller sagt på en anden måde, ønsker istandsættelser på tapetet, bedes komme frem med dem. Så vil sekretæren korrelere dem, og jeg som formand ventilerer dem for at rette vedkommende. Altså, jeg må absolut påpege, at hvis den her gamle rotterej skal fungere fornuftigt, så må vi have en kollektiv ledelse, i stedet for den gamle monopolkapitalist. Det er den gamle fugl, du snakker om. Maja, sæt dig ned og observer. Altså, jeg kan for så vidt godt følge Rikke med hensyn til det kollektive. Dog vil jeg ikke have en kollektiv ledelse, men en kollektiv tv-antenne. Jamen, det kan ikke være meningen, at vi skal styre det ud til Carlas søster, hver gang der er en god gyser fra Sverige, som vi ikke kan se tydeligt. Altså må noget af det første være en fælles antenne. Du har en kapitalistisk tankegang, Egon. Du er og bliver en slatten individualist. Oi. Det var nogle helt andre antenner, du skulle slå ud i stedet for tv-antennerne. Pas dig selv, Rikke. Når du tager Sovjet og Kina, så er Egon vel lov at tage Sverige. Det manglede bare andet. Må jeg bede om ro og orden på de billige pladser? Ingen personligheder. Sådan taler en formand ikke. Pas dig selv og din protokol. Generalforsamlingen skal pågå i en urban tone. Jeg er skam ikke uenig med Rikke et langt stykke hen ad vejen. Men kollektiv ledelse er nu forbandet langsom, når det drejer sig om at nå til bred enighed om noget. En kollektiv fællesantenne er lettere med at gøre i starten. Det må jeg medgive, Egon. Men jeg forstår godt dine interventioner, Rikke. Det kan du godt bogføre. Må jeg lige minde dig om, formand Olsen, det du sagde med Bimmers knallert. Hvis vi i første række kunne få en sandkasse, så kunne det med knallerten jo godt vente lidt, ikke også, ikke? Og så måske et lille soppebassin, hvis observatør Maja vil holde opsyn med ham. Skal jeg holde opsyn? Det er mig, der har ordet, Maja. Og så kunne vi godt tænke os en opvaskemaskine. Bare en lille trepersoners, ikke også, Egon? Vi har været ude at se på en, ikke også, Egon? Så kan I da for hulen ikke tænke i andre baner? Det er mig, der har ordet, Tue. Egon kan ikke tænke i andre baner. Der er du fat i noget helt centralt, Tue. Han vil nemlig ikke vaske op i hånden. Nå, det byder ham imod. Ja, det er ikke fordi... Jeg bliver da ved at afbryde mig, Egon. Det byder dig imod. Men hvis vi kunne få sådan en lille maskinstation i køkkenet, så ville det tiltale ham mere og lette mig. Tak for ordet. Sluder og vrøvl med hver mand sin opvaskemaskine. Altså, jeg foreslår kollektiv opvaskemaskine og kollektiv spisning. Ikke kollektiv opvaskemaskine, Tue. Jeg vil ikke have mit pæne stel blandet med jeres. Det er det muselmalede, jeg har. Jeg har det fra min tantes foranværende chef. I har sgu da ikke begrevet en skid af det hele. Altså, I ser på samfundet med muselmalede øjne. Det eneste rigtige er fælles spisning. Ja, vi må finde en turnusordning mellem damerne. Du er en køn marxist. Turnusordning mellem damerne. Så skulle I selvfølgelig bare sidde på jeres flade, når måltidet var tilberedt af de fromme kvinder, hvor herre bevares. Vi hjælper jer jo. Hvad skrider sådan op for? Jeg gider overhovedet ikke diskutere på dit plan. Ikke alt det indbyrdes snak. Det må vi tage afstand fra. Ja, værsgo, Clausen. Ja, hvis jeg så må have lov til at sige et par borgerlige ord, inden vores ejendom bliver gjort til den rene børnehave med sandkasser og luftantenner og fælles soppe og suppebassin. Ja, det kan min mave slet ikke tåle. Jeg har nemlig en meget vanskelig mave. Ja, og det kan Mille dokumentere, hvis der er nogen, der ønsker det. Så skal der altså være sandkasse i gården, så skal der også være løbegård til min samlede husstand. Ja, selv de umælende dyre stemmer tæller trods alt. Selvom jeg måske ikke er helt umælende, Clausen, så vil jeg gerne have vittet i køkkenet. Ja, og en stålvask ville være dejlig. Ah, visse basse, lille mor, det er de store linjer, der tæller. Må jeg lige henlede forsamlings opmærksomhed på? Og må jeg lige henlede observatørens opmærksomhed på? Er han ikke at tale ret? Gud er han så.
Altså, fordi du er folkets udvalgte redskab, skal du ikke stå der og knægte ytringsfriheden. Selvfølgelig skal vi høre folkets røst. Må jeg blive fri for at blive tituleret folkets røst? Jeg tilhører ikke folket. Jeg tilhører funktionærstanden. Hvis sekretæren må give lyd, Olsen, kunne man altså ikke blive portner? Så kunne han få uniform. Ja, eller i det mindste en kasket, hvis lejeforeningen skal betale. Så kunne Maja stå solidarisk i kasket. Det synes jeg er en god idé. Jeg foreslår, for at komme videre, at Maja tager kasketten til efterretning. Jamen, så vil jeg altså først se den. Ja, det er da klart, Maja. Og så står du sammen med os andre i kampen for trivsel på trappegangen. Det ser også bedst ud af jeres bred opbakning med og uden kasket, når jeg lægger forslaget på bordet hos administrator. Ellen? Ellen? Telefonen. Du kan vel selv tage den? Du skulle da sekretær i. Jeg kunne være fraværende. Ja, yeah, det kunne du meget nemt, Olsen. Jamen, tag den da. Ja, det er også lejerforeningsformanden. Jo, et øjeblik, så skal jeg stille om til ham. Hallo, ja, det er mig. Goddag, administrator. Goddag. Ja, de har set på vores rammeforslag. Ja. De er indforstået med sopbassinet. Ja. Ja, vi foretager selv det fornødne. Nå, de kan ikke godkende vidningen af trappen. Jamen, bare vi får parkeringspladsen. Ja, det forstår jeg. Ved du godt. Der skal være lidt at slå af på, ikke? Sådan mellem dem og mig. Ja, vidningen tager på min kappe. Ja. Men vi kan altså påregne brusebad, fællesantenne og løbegård. Den er mægtig. Ja, vi frafalder stik kontakterne til trappebelysningen. Ja, lidt midlerhårde er vi jo selv over. Ja, jeg noterer. Ja, mine lejere skal have besked. Opvaskemaskiner, dybfryser og kasketten til Maja. Ja, vi skruer selv en stærk op her i. Ja, på første sal. Nej, ikke på Maja, nej. Jamen, skal vi sige det sådan, at hvis de ikke hører fra mig senest i morgen, så er vælgerne, lejerne indforstået. Ja, tak, herr administrator. Ja, farvel, herr administrator. Ja. Får vi alt det? Selvfølgelig. Du fulgte jo forhandlingerne, ikke? Det spil med ikke regne med, Olsen. Nå, det gælder bare om at tage dem på den rigtige måde. Det er et spørgsmål om forhandlingstaktik. Får vi også bad? Selvfølgelig. Kar, telefonbruser. Forhandling, du. Bare man forstår at forhandle. Jeg fastlåste mig jo ikke i trappebelysning og den slags periferiske småting, som du måske bemærkede. Han har jo trods alt det ansigt, han ikke kan tåle at tabe, så de udgifter må vi selv afholde. Ligesom vi selv må vitte. Ja, vitningen tog du på din kappe, det hørte jeg godt. Ja, selvfølgelig ikke mig personligt. Men hvad fanden, de par ører. Når vi får alle de andre faciliteter, rekreativ soppegård og så videre. Hvad med dørklokken? På Karl og Egon nyt batteri? Ja, den fejede han af bordet med min bistand. Sanktion. Jeg kunne sgu ikke føre os ud i en konflikt på batterier til Karl og Egon. Politik er at gå ind for kompromisser, når det kan være andet. Du plejer jo ikke lige at være kompromismand. Måske ikke privatdelen, når det gælder mig selv. Men det her gør jeg ikke for min egen skyld. Det ved du også godt. Men i det her tilfælde flinker man at snakke med den administrator. Vant til at forhandle sig til rette. Det kan man tydeligt mærke. Er der en bajer i skade? Der er brev fra administrator. Nå, hvorfor sagde du ikke det straks? Ja, du skal vel lige komme ind i stuen først. Ja, det er jo ikke åbne. Nej, det plejer brevet normalt ikke at være. Jeg åbner der ikke din brev. Du er sgu da ellers sekretær. Nå, lad os så se. Det var som sagt. Nu har jeg sgu aldrig sådan en lid manipulator. Jamen, læs højt. Sådan en lusset bolighej. Hvad står der? Manden har simpelthen taget fugsen på os.
Og ja, der troede jeg, at vi forhandlede på et supert grundlag. Det troede du, Olsen. Og så bliver det hele lagt på huslejerne. Ja, hele lortet, ja. Løbegård. Jeg kunne have forstået, hvis Clausen selv skulle betale løbegården. Den er sgu noget langt ude. Men det kan du da sige til Clausen. Ja, det er jeg heller ikke bange for. Jeg trækker ham ud af boligpolitik. Den administrator er overhovedet ikke til at forhandle med. Ikke for normale mennesker. Der er ikke en af nyanskaffelserne, der sorterer under ham. Nej, ikke en. Jamen, her står jo, at vedligeholdelse er de villige til at betale i det omfang, de finder det forsvarligt. Jamen, det har de altså ikke gjort. Vitning, nye kontakter og pære på trappegangen. Jamen, det nægtede han jo at betale, da du forhandlede med ham, Olsen. Han kan sgu sagtens slå over spad og soppebassin. Jeg vil ikke betale 300-400 kroner ekstra for Bimmers soppebassin og Egons fællesantenne og Meyers kasket. Ha! 300-400 kroner om måneden for Meyers kasket. Den har kostet 46,5. Ja. Vi kunne alle sammen få kasketter for de penge. Nej, du, vi bekoster selv vores facilitetregel. Det bliver i hvert fald ikke 300-400 kroner i al fremtid. Jeg tager min afsked. Det er vel ikke som flyttemand, Olsen? Som lejerforeningsformand. Jeg er gået. Nu. Det er i hvert fald på høje tid, du går, hvis du skal nå dit arbejde til tid. Mm. Men du er nødt til at lade det her brev cirkulere. De andre må da have besked. Ja, jeg skal gå. Lige nu om et øjeblik, som du ganske rigtigt bemærkede. Så kan du ikke rende rundt med brevet? Hvornår var det forresten, du sagde, at ham penge kom til middag her? Men du træder måske også ud af foreningsbestyrelsen. Vel gør jeg da ikke det. Hvis det er min kollega Ejner, som du mener, så var det nu altså på fredag til sådan lidt ekstra elen, ikke? Sådan lidt levende lys og lidt kost i vaserne, ikke? Det kan få en vis betydning. Ja, den slags hygger jo altid. Et dejligt menneske, Ejnersen. Dejligt. Formand i foreningen, i hovedbestyrelsen, men helt lige til forstår dig. Jævn og lige ud. Som om det var dig selv, du sad og snakkede med. Men det er det jo altså ikke. Hvad er det ikke? Mig selv, jeg sidder og snakker med. Selvom Ejnersen altså er så jævn, som man godt kunne tro det om mig. Morgen, Maja. Morgen, herr Olsen. Ministerbilen er klar. Ja. Ja. Du, Maja. Pas godt på kasketten. Den skal tilbage til administrationen. Nå, men den skal vi nu nok fikse, Olsen. Ja, det er jo noget af et slid, men hvad, det er et flyttelæs sku også. Så jeg er ikke bleg for at indrømme, at kunne man være med til at flytte samfundet til de steder, hvor man nogle gange flytter den slags, så er jeg ikke bange for at gøre et stykke politisk arbejde. Så er der frisk lavet kaffe. Åh, kom, sæt dem hos os. Sæt dem endelig hos os, lille fru, og lad mig have fornøjelsen at skænke for dem. Tak, men det skulle de da slet ikke. Jeg er vant til at klare mig selv. Ja, og gør det fortrinligt. Ja, det gør Ellen. Hun er en uundværlig facilitet der her i huset. Navnlig for en mand med udadvendte interesser. Absolut et politisk aktiv. Ja, hun har mange aspekter. Det har jeg også sagt, Tine. Hun kan stå bagved. Snart sagt alt, har jeg sagt. Bagved? For hun kan også stå foran. Foran? Ja, jeg bilder mig ind at være noget af en menneske kender. Lige den måde, fruen taler på. Der er afgjort stof i hende til et folketingsemne. Ja, nu overdriver de vist, Ejnersen. Jeg har aldrig beskæftiget mig med politik og med hensyn til at snakke med. Det kan vi vel alle sammen. Okay. Snakke. Det er jo ikke bare det at snakke, vel? Det er måden, altså, som man snakker på, som der står i visen, ikke? Nej, nu skal de høre, lille frue, næste gang. Så kommer de bare med over i vælgerforeningen, og så går de op på talerstolen lige så naturligt, som de har gået rundt her i aften. Sådan. Ja, hvis de ikke vil bruge deres egne ord, så laver vi sgu bare en tale til dem, ikke? De slår i bordet på de rette steder. Et godt virkemiddel for kvinder. Ja, jeg tror næsten, jeg kan love dem, at det her. Jeg er overhovedet ikke noget for Ellen. Hun vil meget hellere gøre det naturlige arbejde, der hviler på kvinderne. Konvolutterne og alt det, der jo også skal gøres. Sluder og vrøvl, Olsen. Du kan sgu selv slække på konvolutterne. Det var en ret så sympatisk mand.
Nå, det vil jeg snart ikke. Et herligt menneske. Hæ? Jeg glæder mig lige frem til at se mere til ham. Nu når vi går ind i politik. Vi går aldeles ikke ind i politik. Jeg er færdig med politik. Og det er du også, Ellen, her. Du er alt for let at manipulere med, Ellen. Alt for let, ja. Bare fordi der kommer sådan en billig pamp og siger pæne ord til dig, så sidder du allerede i Folketinget. Nej, så let går det sgu heller ikke. Vi er færdige med politik. Begge to, er du med? Ja, selvfølgelig stemmer vi til valgene. Det er vores simple pligt. Men ellers holder vi os udenfor. Og holder fanen højt.